Ej, den er blevet helt... Den der, der kommer halsen ned her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Vil du se? Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halsen ud, den hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Hvorfor fanden den kunne bare være gået til løven? Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Den jagter den her vilde nu. Nu tager den. Nu er den død. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, men de har stjålet hans. Han er stjålet bare tilbage til ham. Kan vi se, eller er det okay? Nej. Jeg tror, det er det. Er den død? Den løber på hende til den igen. Det gør det færdigt. Det skal ikke. Hold nu kæft. Du tager den. Men det kommer til at tage flere løn. Ligesom den viser dem. Skal vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget billeder af det der, hvor den står der? Har du taget billeder med din iPad? Nej, jeg har slet ikke op til det. Måske ikke. Han er aldrig, der vil kigge i kikkert. Nej. Det er også nok for mig. Kikker den over i, når du vil filme. Anne, gider du vel ikke kigge den der ned i det der trappe? Ja, det er ikke